kæft, vi er ude over land, mand. Kæft, vi er ude over land. Hvad er det for et sted? Det er jo længere over til kantinen. Hold kæft, vi er ude over land. Hvad siger? Prøv nu lige at tage de der propper ud af ørerne, mand. Giv mig lige den der, den låner jeg. Hold kæft, vi er ude over land. Hold kæft, vi er ude over land. Er det dig, der er krudtknud? Ja. Er det så også dig, der har en kanon? Ja. Kan du fortælle os, hvor den er hen? Den står lige der. Nej, skal vi ikke prøve at fyre den her af? Jo. Hey, kan du komme væk derfra? Det er ikke legetøj. Olsen! Hvor fanden er min iPod? Den er ude i bilen, mand. Ass crack! Vandene Kokholm! Ass crack! Ringes! Hvor fanden er Kokholm? Hey! Fanden kun det her en bil? Ass crack! Det er ufedt, den er. Jeg har fået af Helene. Sig nu ass crack! Sig ass crack, Sig ass crack! Fanden, det er ufedt, mand! Jeg skulle være fuld af nummer, mand! Ass crack! Ass crack! Be med iPod, ja. Kanon, der er noget. Ass crack! Kæft, nogle bunderøve. Nå, vil jeg gerne tage fik jeg der en iPod.